Jeg hedder Nadia. Jeg er madskribent og blogger. Jeg elsker mad med masser af saft og kraft. Og så kan jeg godt lide at bruge anderledes ingredienser, når jeg laver eksotiske retter fra hele verden. Min søster og jeg, vi skal lave hjemmelavede forårsruller. Og det er ligegyldigt, om man sidder i Thailand eller man sidder på Vesterbro. Altså, der er ikke noget, der slår vores mors forårsruller. Vi kalder dem verdens bedste forårsruller. Jeg har nogle udblødte shiitake-svampe. Og så har vi nogle black fungus-svampe. Og de skal bare lige ligge blød i en, en times tid i noget lidt varmt vand. Og så vil du tage løget måske. Det er altså det er mit hadedjob. Nå, tak. Jeg skal nok overtage det. Det er det bedste ved at have hjælp i køkkenet. Jeg smider lige de her svampe over i. Gulerod, bambusskud her, løgn hernede i, noget hakket svinekød. De er lidt store i det, så jeg vil lige skrive dem en lille smule, så bliver de lige lidt mindre. Sådan der. Hvor meget sukker er det, vi klarer sådan? Cirka. Så lidt lys soja. Ja. Det er også lidt dybt i smagen. Og så mangler vi bønnespind til sidst. Og så skal det hvile lidt, ikke også her? Jo, det skal bare lige køle lidt af, så vi kan håndtere det. Ja. Jeg har min forårsrulledej her, og det er sådan, man køber på frost i asiatiske supermarkeder. Så jeg tager noget fyld her, og der må godt være en god blanding af det hele. Og så folder jeg det over her. Og så mens man holder ned her, så folder jeg. Og når den lige er kommet over midten, så går jeg ind og vender siderne ind mod midten og holder fast her. For ellers så får man sådan nogle forårsruller, hvor der er sådan nogle åbne flapper i. Den måde, man ligesom får den til at hænge sammen på, så man ved at tage en lille smule æg og lime. Og de behøver altså ikke at være perfekte, vil jeg altså gerne lige understrege. Jeg synes godt, at de må se hjemmelavet ud. Du er ret god til at folde de her. Det er faktisk. Jeg er faktisk en hej til at folde dem. Jeg tror faktisk, du er bedre end mig. Men du er sådan en ordentlig en. Du er sådan lidt perfektionistisk, og jeg er sådan en tjuske dorte. Ej, hvor er dine flotte. Jeg ved det. Jeg tror lige, jeg bytter dem. Det ligner der loons. Min søsne. Jeg prøver lige at gøre mig lidt mindre umage. Så tjekker jeg lige olien herovre. Jeg tror, den vil være klar. Der er bobler rundt om skeen. Skal vi smage på dem? Det synes jeg. Jeg synes, de lever op til deres navn. Verdens bedste forårsruller. Ja, det er præcis.